De her er det bedste sang, jeg har i lang tid for Eurovision. Altså, jeg håber virkelig, de her drenge, de vinder for Danmark i aften. Jeg tror da nok, jeg skal have det der for min ringtone der på min mobil. Det er virkelig, virkelig god sang. Det skal jeg have lov til at stemme for dem. Og det her for alle sammen, alle i Eurovision land. Du skal fandme give os 12 point for den sang her. In this crazy, crazy world, you're the dime. Det er fandme god sang, mand. Altså, jeg vil være godt nok ked af det, hvis vi ikke får 12 point for alle lande her i Europa i nat. Altså, hold da kæft, men det er virkelig god sang. Det bliver spændende. Så skal du kigge nat og se Eurovision og se, de hedder A Friend in London. Du skal stemme på dem fra Danmark. Ellers ikke, så kom med en pistol og slå det i hovedet.